Hej YouTube. Hej. Læg. Hey, vil I høre et rigtig godt lag? Jeg havde fundet 5 diamanter for en tid siden. Men så, så havde jeg jo en diamantpickaxe, jeg ikke havde brugt. Så fandt jeg lige 18 diamanter. Og så brugte jeg 2 på svær. Så havde jeg 16 igen, så lagde jeg dem ind i kisten. Men så blev min diamantpickaxe og mit svær, det blev væk, der hvor jeg var ude af serveren. Men så fik jeg 18 diamanter igen. Ikke bagermos. Så nu har jeg... Fuck, der står en endermand lige midt inde i dit hus. Et gammelt hus. Fuck, det bliver hissig! Ah! Ja, easy, blev det easy. Fuck, jeg hader, når man bare sætter blokken midt i det hele. Fucking fuck op. Min farm er helt færdig. Den er 3 høj, Jonas. Den er 3 høj. Og jeg står... Fuck. Den er jo 3 høj, og jeg står et sted, hvor man skal være 2 for at få ind. Den er psykisk. Psykisk, det er urealistisk grim. Hvad? Den er urealistisk grim. Hvorfor? Prøv lige at se, hvor sød jeg er lige om lidt. Skal jeg læse det? Ja. Prøv at se. Du får lov til at få sådan et træ, og så sætter vi træ der. Jonas, de skal se, hvor sød jeg er lige om lidt. Hvorfor? Fordi du får noget af mig. Hvad er det? Noget lort. Alt det lort, jeg ikke gider have. Hvad er det? Det er alt det lort, jeg ikke gider have. Har birketræ kan ikke vokse mellem alle andre træer. Fedt nok. Birke! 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 Birke. Fuck, en endermand, der sprunget midt ind i mit hus. Du er realistisk dum. Sig det til den. Du er realistisk dum. Det hedder urealistisk Du dum. er realistisk dum. Realistisk dum. Nej. Vi skal være feminin på den. Hvorfor gider du ikke æde det? Æd min dolk. Æd min dolk. Så er der 3. Jonas, jeg har en gave til dig. Hvad? Håber det er noget, jeg kan bruge til at hakke træer med. Hak. Okay. Det er altså ikke. Men det er noget, du også gerne vil have. Hvad? Men der er også noget, du ikke vil have. Hvad? Du skal. Hvad? Oh fuck! What the fuck? Jeg tager ikke ting. Skynd dig hen og tage dem selv. Inden du tager. Mm. Så